Nej, nej. Det er mange år siden, da jeg fik et lottebold. Det er fandme mange år siden. Skal du ind her? Skal du på divanen ligesom Tuk Johnny og Kabaratel Johnny? Jeg skal lige have et billede af det. Hvorfor tog du ikke det? Fordi du gør det for hurtigt. Skal jeg ikke lave en rekonstruktion? Nej, Peter, skal vi vente rundt for